Jul. Ah. 23. december. Sindssygt, mand. 23. december. Og vi skal skynde os. Fordi man ved aldrig, hvad der sker den 23. december. Vi skal op her. Og vi skal have sådan en her med. Og grunden til, at der er to tilbage, det er fordi, der er to i midten. Til den 24. december. Men ja, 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 det er det bare. Ouch. Det er bare godt. Måske ikke så god start. Sådan er det jo. Det er altid en god start. Altid. Nej. Jeg skal bare ikke falde ned og dø nu. Ikke den 23. Det går simpelthen ikke. Sådan der. Sådan. Og den 23. december. Lav Redstone overraskelse til juleaften. Og hvad står der? En lille ekstra gave, fordi det snart er jul. Ah, automater. Men hvorfor skulle jeg have en ekstra gave? Åh, der er meget Redstone. Jeg har fået 4-7-7, og du er helt sindssyg. Nå, og hvad er der her? Det er den normale. Nå. Fordi der ikke er nogen automat eller redstone i den her, sikkert. Sådan. Men vi fik nogle automater, dispensers ting. Fordi dem kan vi affyre det der. Opad, og Redstone overraskelsen, som der stod der. Det er et fyrværkeri ting, en fyrværkeri afslutning, kan man sige, til når vi slutter af. 2 sekunder. Nå, hov, ja, det er jeg ked af. Vi skal ud. Vi skulle lige have de der Redstone ting med, som ligger i den der, den, og raketterne, sådan der, og så skal vi have lavet et redstone system, og jeg ved ikke, men ja, det er vigtigt, vi skal i hvert fald have sat en masse lys der, hvor det skal være, og lysene ligger herinde, og vi må ikke spille tiden, vi skal skynde os, og det skal være tæt på, fordi, ja, så vi laver det meget tæt på. Vi laver det lige ude for døren. Lige her. Ja. Så skal vi have... Vi skal have sådan nogle her selvfølgelig. Der skal sidde sådan lidt for skudt. Eller vent, nej. Vi skal have det ude foran vores flotte... Eller det flotte billede herover. Af julemanden. Så skal vi have her, sådan så det kan flyve op på ham. Ja. Så vi laver sådan der, sådan der, sådan der, sådan der, og... det laggede. Nå. Sådan. Og så skal vi have, sådan så det, der er noget i hver. Og det her, det er faktisk også ret flot. Egentlig. Det kunne man da godt lægge op sådan. Og vi skal have det sådan. Sådan så man selv kan fyre dem af. Eller nej, men jeg vil gerne lave sådan et show ud af det. Men jeg synes bare ikke, vi har så mange af de der. Jo, men så laver vi en lang række. Det var det egentlig så. En lang række repeat på det. Sådan så at vi får et godt stykke imellem de her. Sådan der. Og du rører sgu desværre lige en gang. Sådan der. Og sådan. Og
dig og dig. Sådan der. Sådan, sådan. Og det skal jo faktisk først være, når den er... Nå nej, det gør den jo på et sekund. Nå, lige meget. Sådan og sådan der. Fordi så får den et signal, og så kører den hen. Og... Ja, jeg ved ikke. Jeg ved ikke helt, hvad vi skulle lave med dem her. Her der skal vi have. Det er ligegyldigt, det er lidt random. Nej, skal vi se på farverne. Lyse rød og lilla og orange og lyse rød igen og rød og lilla og hvad? Og gul, og hvad den? Lyseblå. Og vi har ikke lige flere af dem her. Og det er gul også. Så vi kan sige, vi kan tage den her og have i hånden. Den der enkle, og så skal vi sige, ej, vil du fyre en raket af? Og sådan noget. Og sådan noget. Dimmer. Og tager den her. Boom. Ud. Og... Eller måske skulle vi se... Måske skulle vi have flere end det. Måske skulle vi også lige tage den sidste. Det er bare en sej raket, så den sætter vi lige ind i stedet for en... Lyserød, som vi har to gange. Det var... Lyseblå. Fordi så har vi bare den... Kiste med nogle... Jeg tænkte, vi kunne lave noget med noget TNT, et eller andet. Jeg har også noget sådan her, så vi kan sætte, når de så affyrer, så bliver de her også, lad os begynde at de her lys. Vi skal lige have lavet det her færdigt. Bum, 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 bum. Jeg ved ikke, jeg tænker, jeg laver sådan et eller andet rundt om, sådan, så det ser pænere ud. Sådan et eller andet lille minihus, det her kan være inde i. Sådan og sådan der. Ja, det passer lige præcis, det var godt. Og når vi... Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge det spinsensnet til. Den der, den skal så ryge herhen. Der skal vi have et eller andet. Vi skal bygge huset af et eller andet. Eller væggen, eller hvad det bliver. Det måske bare en væg, det ved jeg ikke. Af et eller andet. Så almindelig... Nej. Og så kan vi selvfølgelig have nogle Halloween-græskar der. Og vi mangler stadig den der kage. Vi skal jo faktisk også se, at vi skal jo have fået brugt alt det, vi regnede med os, eller få lavet alt det, vi regnede med at få lavet i dag. Jeg tror, at vi er godt stillet. Så, og vi har noget med, og alt sådan noget der. Men hvad var det, vi skulle bruge? Det var... Det var, ja, det var bare noget materiale, der vi havde et godt, en god mængde af. Grantræ. Og birketræ. Ja, så laver vi et eller andet mix. Og ja, der er sådan en eller anden fugl, der går helt amok udenfor, den skal lige have slået ihjel, eller et eller andet. 2 sekunder. Ja, så kom vi sgu af med den fugl. Det var fandme da irriterende. Det var sgu da helt utroligt, den der. Den bliver bare ved med at komme og irritere mig hele tiden. Jo,
jeg ved ikke, jeg tænker, vi laver et eller andet boom, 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 boom. Sejt dimmer, et eller andet. Og så lige sådan, nej, har vi ikke nok. Så lige der, og så. Så cutter vi hjørnet. Spurgte vi, nej, vi har ikke nok. Hold nu kæft. Nå. Jamen, sådan er det jo. Nej. Sådan, og sådan der. Og så tager så er det sådan noget der, og så sætter man ind. Sådan her ind imellem. Så det bliver sejt. Sådan der. Sådan. Og så har jeg 4 tilbage, det passer fint. Sådan der, og så er der her, og så er der en knap, vi skal sætte der. Eller en torch. Vi placerer her, hvor skiltet er. Fakkel. Nej. Vi ser knap. Det er altså lidt sejere. Når man, ja. Det er bare lidt sejere med sådan en knap. Sådan der. Ja, det ser altså, det ser okay ud. Så, uop. Primitiv. Ja, det er fint. Så har vi det her om, og det skulle alt sammen være tilsluttet, og så skyder alle de der samtidig. Det var måske ikke lige det, jeg ville have. Gør det bedre sådan her, skyder noget af det samtidig. Og så er der knappen, og det er flot det hele, og vi er klar til juleaften i morgen. Og ja, det bliver nok julemorgen i morgen, så. Men altså, sådan er det jo. Minecraft med aften. Men ja. Lad os lige gå ind. Sikre os, at alt er i orden. Det der, det tænder jeg op til i morgen, hvis. Ej, jeg tør sgu næsten ikke få det til at brænde. Nå, vi skal lige. Ja, det der, det. Ej, det går. Det kan være, at julemanden fikser det. Det ved man aldrig. Nissetøjet er her. Det skal jeg have i mit inventory. Og det fine tøj, der har vi det der jern, som jeg ikke helt. Det er vel i den der. Ja. Jern og guld. Guld kan vi lave om til nogle guldhjelm mere, eller sko. Nissesko. Ej, det er fint nok. Guldhjelm mere. Og så 2 guldhjelme, dem kan vi lige lægge i kisterne. Og så en enderpearl og et diamondsværd. Og græskartærter og den der, den. Puh, det ved jeg sgu ikke helt. Hvad der sker for den. Og den der, der ligger vi diamondsværd i. Og vi skal også lige faktisk også lige have skrevet, hvem det er til. En masse TNT. Og den der, hvad har vi? Enderpearl. Og den ligger vi over til TNT'et. Den anden der, den fylder jeg op i morgen. Vi har også lidt tid inden, så. Og TNT, hvad skete der med det? Skal lige have lavet det noget tøj.
som er fint til i morgen. Boom. Og ikke sådan. Sådan der. Ej, det er lidt mærkeligt. En englehjelm. Ej, det tror jeg sgu ikke. Vi tager heller sådan en nissehue, men det har vi jo selvfølgelig ikke. Hvad så? Altså, hvis jeg skal jo heller ikke give to, så kan jeg tage den selv. Den ene på. Der. Og så lige nogle sko. Sådan der. Ej, hvor ser jeg fint ud. Det var da godt sat. Og stemplerne fik jeg ikke helt, men altså, det er jo selvfølgelig, hvis I skal få brug for det, så er det jo godt. Jeg tror lige, jeg laver et sæt til og ligger i kisten. Med sådan der. Så ligger det her. Sådan der. Og så var der. Der var der. Ender pearl og dimmer. Og diamond svær. Og ikke så meget mere. Nej. Jo, to diamanter kan vi godt bare tage. Sådan der. Så har man to diamanter. Det er jo fint nok. Væk med det der. Ind med skidtet. Og alle mine tools skal vi jo ikke bruge i morgen. Ej, den der stripehent er altid god her på sig. Guld, automat, alt muligt. Og stjernen. Den ligger bare der, ja. Græskar. Det kan man jo tage på hovedet. Kan man? Jo. Ja, det er sejt. Den kan vi jo også give i gave, tænker jeg. Den her over måske. Sådan der. Så har jeg egentlig ikke den ene hos mig her. Sådan. Og hvad sådan? Saks. Nethermursten. Alt muligt dimmer. Vi ikke får brug for quartz. Julemaden er klar. Spisebord fik jeg ikke lavet. Ej, vi står op og spiser, det er ingen problem. Fint juletræ. Ja. Jamen lad os gå i seng. Ses i morgen, til juleaften. Bye bye. Hvad han bruger, fryser, hvad fører det rigtigt til? Og hvorfor ligner Redstone en juledekoration? Må gæsterne få invitationerne? Og hvad vil der ske juleaften? Følg med i morgen. Din mail med os, pakke julekalender.